Kombardoerne, de er jo røvhuller i eget kongerige, der hvor de står. Og vi andre skal død og pine bare ret ind efter kombardoerne. Og ja, det kan være, at jeg lige skal forklare, hvad en kombardo er. En kombardo, det er ham, der står og vinker dig ombord på færgen. Ja, kombardo, du kører bare, hvor det er fint, du kører bare. Kombardo, du kører bare. Det er en kombardo. Det kan være fint, og kombardoerne, de styrer benhårdt, der hvor de står, vi andre skal bare ret ind. Og man kan sige, et stykke hen ad vejen, okay, fair nok. Problemet var så bare, at jeg var udsat for en kombardo, der også var skiller. Ja, kombardo, du kører bare. Hallo, kombardo. Der holdt vi altså 4 rækker biler ved siden af hinanden, ikke sådan her. Er det mig, I kigger på? Kom nu, mand! Og hvad gjorde jeg, store idiot? Jeg tog chancen og kørte frem. Er det dig, jeg kigger på, måske? Men det ved jeg jo ikke, måske, vel? Og når vi nu lige snakker